Nu er vi lige blevet ført om i sådan en baggård, hvor vi skal have noget sikkerhedshjelm på og noget andet udstyr. Og så er vi ellers klar til at gå op mod minen. Jeg tror, det er nogle gummistøvler og hjelm. Det er vist det. Og så måske en lommelygte eller sådan noget. Og så godt held. Er det ikke det, man siger? Vi er virkelig kommet til Bolivia. Okay, fan. Gracias. Har jeg lyst til at tage hjem? Ja. Har jeg også lyst til at tage det op? Nej, nu har jeg ikke lyst til at tage hjem. Nu synes jeg, nu er vi... Nu nærmer jeg mig også. Men nu, altså man vil bare gerne se det. Sådan. Hvad fanden er det her for et sted at opbevare tingene? Det er jo Ja, det er virkelig... Det er hvorfor ikke bare have en... Ja, lidt mere professionelt. Ja. Es lo mismo Europa que la gente que está... ¿Trabaja dentro de las minas? No. Oh, okay. Ah, ¿no? Son ropa especiales para ustedes. Ah. El minero, ¿entienden español? Sí. El minero utiliza la ropa que no le sirve, como yo. Cuesta 10-20 bolivianos. Hvordan tænder man lygten? Bare slå hårdt. Det kunne fandme være sjovt. Se. Det er den her op. Så kommer den lige snart. Hvad så? Ja. Det var godt på kameraet. Ja, virkelig. Men det var farligt, du kan se, hvor jeg kigger hen nu. Ja, man bliver hurtigt exposed. Nej, det er om den anden side. Er du klar? Ja. Men nu skal vi vist lige handle nogle forskellige gaver ind til de forskellige minearbejdere. Som tak for, at vi må se, hvad de laver. Ja, det skal vi. Det tror jeg, det er det, vi kører hen til nu. This is the mining market, guys. Oh, ja. Yeah, stop here for the buy some present for the miners, coca, alcohol, or dynamite, or juice. Det er sygt godt at købe dynamit her. Ja, det forstår jeg heller ikke. Bare sådan på et normalt marked. Many workers is younger in the mine, the 18, 20. Okay. Yeah, extraction the minerals, the wagons push 1 ton, 2 tons the mineral and tons. This is good present, yeah? Ja. Well, we go down, guys. Ja. Så er vi på et marked, hvor vi købte dynamit. Okay, guys, this is the TNT. Oh, This is legal in Bolivia. It's legal, yeah? Oh, okay. Speciality in Potosí and Oruro is legal because it's the main economic mine. Yeah, no, there isn't other option. Here only teach, no? This the fuse detonators the miners introduce inside. Yeah, and next time the miners prepare other packets for this nitrile ammonium. This used for more power the dynamite. Okay. It's for the economic this packet code in 3 parts. More use this ammonium nitrate. Yeah, this is the fuse. Okay. Fire, yeah. Tons is for 3 minutes. This. Ja, vi køber lige en. This is good present for the miners. Ja, okay, how much? This is 30 Bolivians. 30, okay. You can see alcohol ethylico 96%. This is drink for the miners. This is they drink Does this. they drink Yes, 96%? Ellers vil man. Yes, yes. If you can smell, no? Pure a little bit Det er jo alcohol. bare sprit, det der. Yeah. They drink it? Yes. A little take. Nej, det skal jeg se. Oh. 96. Strong. Very strong. This good present the same. Quanto? This is 15 Bolivians. Okay. And this is coca leaves. Yeah, coca is legal in Bolivia. All people choose. Students, professionals, miners every day, 50, 60 grams in a day chewing because the workers in the midday not have lunch. This is the lunch for the miners. The first time, the miners take a handful. Handful is for 2 hours. After the past 2 hours, the miners spill it, change new leaves. They take a handful and they put it. So no One food? by one. No food? No food. This instead? One by one, take the miners. After the 10 leaves, introduce this catalyst. Yeah. This is the activator for the coca, yeah, and this is black tobacco. This is good present, guys. It's 15 Bolivians. Yes. Okay. Yeah, 10 and 5. It's dependent for you. If you buy everybody. Sería 30, 60, 64. 64. Dynamit.
64. Ja, fordi man også får de der... Dynamite. Por la... Og en dynamit. Dinamita, Sí, la de 30, uno. sería con Sí. eso más 94. ¿Sí? Yeah, Bueno. todos los. Ya. Vi tager bare det. Ja. Så nu har vi lige købt gaver til de der minearbejdere. Altså jeg må godt nok sige, at jeg er fandme rystet. Vi skal bare... Hvad sker der? foregår der? De spiser ikke. De drikker 96% alkohol. Det eneste de får, det er kokablade. Ja, Som mad. Og så holder det i 2 timer. Det giver ingen mening. Men nu støtter vi dem lidt. Altså, Uno. Så har vi noget dynamit hernede. Jeg går med en dynamit i hånden lige nu. Det er jo... sindssygt. jamen, altså der foregår der. Det er så sygt, at jeg kan seriøst ikke beskrive det her. Du sidder med dynamit. Vi har også købt hele pakken til dem. Vi har også købt de der små ting dernede, som Der gør det endnu mere kraftigt. gør det endnu mere kraftigt. Og så har vi købt noget alkohol og Og hvem har alle de nogle kokablade. Og vi gav 100 kroner for alt. 100 kroner. Ja. Ikke engang, vi gav faktisk 95. Og jeg tænker, det er en rigtig god gave, de bliver glade for deroppe. Ja. Dynamit koster 30 kroner. Ja. 30 fucking kroner. Bam, no? Det var igen. Men det må være fordi, det er så forfærdeligt dernede. At de er nødt til at fuldstændig, hvad skal man sige, gøre sig selv følelsesløs. Som de gør med alkohol, de gør det med coca. Altså, de gør alt for, at de ikke kan mærke noget. No problem with the altitude. No. This is good for the altitude. Let's go. I tried it before. It will. Still flips. Yeah. Jeg siger, det skulle være godt for højt. Vi har prøvet det en gang her før i Bolivia. Og jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive det. Det giver sådan en lille kick, koffeinkick. Ja, det gør det. Jeg kunne sige, at man godt mærke det, da jeg var oppe i højde. Men det var måske fordi de hjalp bare på højdesyn. Ja. De hjælper på højdesyn, og altså næsten alle, man ser her i Bolivia, de går bare rundt med en tennisbold inde i munden her. Ja, det ser sindssygt ud. Ja. Skal vi holde med, de begynder at komme deroppe af nu, som man kan se her. Så begynder minen til start. Det er det her bjerg, som bliver kaldt for Cerro Rico. Cerro Rico. The altitude is 4,702 meters. The altitude. 20,000 miners around this mountain. 1,000 women go to the mine. There are 200 entrants. The main stone today, the production is silver. Yeah. And what's the average age? Beginning 18. 18? 18. Udover det, så sagde hun også, at Cerro Rico for 400 år siden, der var den omkring 5.500 meter højt. Men der er altså blevet minet så meget, at det her bjerg det har mistet 700 meter i højden. Hvilket er fuldstændig vanvittigt. 700 meter i højden. Sådan noget, sådan noget jeg tænker, når jeg hører sådan noget, det tænker jeg bare, hvordan mister den højden? Det må jo være sådan noget, når der er så mange gange nederne, så må den jo kollapse på et eller andet tidspunkt. Fordi der ikke er sådan... Den er ikke robust nok. Ja, den er ikke robust nok. Men Cerro Rico, den er toppen af 4.700 meter høj. Og det kan godt være, at den ikke ser så høj ud på video, men det er altså fordi byen, som det her bjerg ligger i, den hedder Potosí, og det er verdens højeste by, som ligger 4.000 meter oppe. Så der er altså kun 700 meter fra byen op til toppen. Kæft, de der hunde lige nu med rart. Prøv at se den der derovre. Ja. Jeg læste, at de yngste, det er dem, der tager det hårdeste slæb. Så det vil sige, det er dem, der skubber de der vogne, hvor man har alle mineralerne i, så man har ligesom. Altså det der, hun siger 18, ikke? Jeg tror også, det er noget yngre end det. Altså, Ja, jeg tror, det er noget yngre. Altså, de arbejder helt ned til de er altså 12. Det er jo vanvittigt. Jeg fandme godt mærke, at vi er oppe i højderne. Der er ikke særlig meget ild at arbejde med. This miner walk every day 10 kilometers because it's 20 times. Der er fandme meget kukker i ham den ene, mand. Det er helt vildt. Jeg forstår bare, altså.
vi hjælpe dem? Vi går videre, når de springer ind, så kommer der en masse sten ud, som de ikke kan bruge til noget, så bare ligger. Det fjerner de jo så, og det er det, de gør her. De arbejder hver dag. 10 timer. 10 timer hver dag. Til en eller anden bedste grad, så må de jo bare hade os lidt at stå her. Men omvendt så kommer vi jo med gaver, og vi bidrager med penge, men det er bare altså... Så omvendt så er det heller ikke vores skyld, nej, det er det. At vi kommer der, hvor vi kommer fra. Nej, det er det. Og vi... Oj, lige hør det. Det brænder. Det brænder nede i den her bygning. Var det en eksplosion nede i den her bygning? Det sprang seriøst lige en eksplosion hernede. What happened? Sorry? Sorry, do you know what happened? No, it's the explosion. Oh. But it was in a house. Så jeg ikke, hvor det var henne? Det var nede i den der grønne bygning lige dernede. Ja. Så meget de har det var no-key var ligesom man tager normalt forbi. Altså, Det må jo være, det ved jeg ikke, det må det være. Men det er jo sådan, de kommer igennem dagen. Det er bare ved alkohol og kokain. Og ham den ene, det var helt sindssygt. Ja. Og de er fandme ikke gamle. Jeg vil skyde på, at de er 18 max. Max. Prøv at tænke på, hvor herligt de bliver arbejdstilsted her. Og som hun sagde, de har slet ikke noget tøj på, ligesom os. Nej, De går seriøst bare i fodboldtrøjer og jeans. Man står bare gå på lever, når det er 40-50 år. Fuck, det er nøjeren. Prøv at se den der indgang. Den er fandme smal. This mine was the colonial times, is the 1651, this entrance. This is for the Pachamama, open, yeah? For good luck, guys. Okay, let's go. Don't touch the pies on the table. Der kunne kaste dem. Forestil dig, der er 12 år, kom her. Og arbejde hver dag. Tak for det, indtil så. Alle de her kabler, det er dem, der fører ilt ned til minearbejderne. Fordi jo længere ind man kommer, jo mindre ild kommer der. Så har de fået gaven. Så er de klar til at arbejde. Det er deres benzin. Det er deres benzin, ja. Hun sagde også, at det var godt, at vi tog afsted i dag og ikke i morgen. Fordi at i morgen, så drikker alle minearbejdere. Ja, det kan godt gå ind og blive rigtig farligt. De er pissefulde i morgen. Og så gør de nogle, så kan det være, at de tager nogle dumme sprængninger og sådan noget pis. Aquí. Muchas gracias. Buenos días, amigos. Prøv at tænke, når man siger 10 km, så lyder det ikke meget. Men når det er sådan her, og hvis vi skubber en vogn over, det er jo så utilgiveligt, at der er nogle mennesker, der bliver sat i en situation som det her. Det mener jeg ikke. The mask here, yeah, because it's very strong, the smell. Ja. It's arsenic and sulfur. Hun har lige sagt, at nu begynder lugten og luftforureningen at være endnu stærkere, jo længere vi kommer ind. Og det er faktisk det. Det er det, hun lige har sagt nu, her hvor vi er henne. Det er faktisk det, der, som de fleste dør af. Det er det her med, at den luft, de lever i, så det har simpelthen så mange følgesygdomme, som det er faktisk det er det største del dør af. Wow. Lugten er virkelig slem nu. Det er helt vildt. Jeg kan se alt støvet også.
Har det ikke særlig godt. Vil du stoppe, eller? Nej. Det er den der lugt, den går i hovedet på en. How heavy is it? 1 ton in the heart. What? 1 ton in the heart. Det er 1,5 ton. Det vejer 1,5 ton, Marie. Jeg kan ikke klare at se det her. Hvor gør det ondt for mig? This color yellow is sulfur, yeah? Sulfur? This also the copper, this. Yeah, in the floor is also. Det her støv, det er simpelthen ikke godt for lungerne, det kan jeg love for. Hvad? Det her støv, det er så dårligt for lungerne. Ja, det er helt vildt. Okay. Okay. Vi har været her i et kvarter, og det er den værste oplevelse i mit liv. Det er svært at forestille sig, at nogen bruger et helt liv hernede. Ej, hvor er det sindssygt det her. Det må jeg bare sige. Det er fuldstændig vanvittigt. Nunca he probado algo como este. Coca is good. Ja. Give me. You see a minus, not all minus. Maybe this ball here. No use mask. Yeah, we saw that. Because it's physical ball. Oh my If the miner put the mask more, it's very difficult for Hårdt the at gå breath. her også. En ting. Fysisk er det hårdt, mentalt synes jeg det er 50 hårdt. years old, that was the Meget hård problem, the mentalt. illness, the silicose. Hun siger, når de arbejder med maskiner til at åbne op for nye steder, så er det meget værre, fordi så kommer der sindssygt meget. Det giver jo god mening, når du springer, når du åbner op, når du borer ind i klippen, kommer du ufattelig meget støv op. Ja, men det der er vildt, det er, at en ting er, at der er jo ikke noget ilt herinde, fordi vi er så langt inde. Vi er så langt inde, og der er så langt ud til noget ilt, og derfor der bliver pumpet ilt herinde. Men det man også glemmer, det er jo, at vi er jo i 5.000 meters højde. Ja, så det gør det endnu sværere at trække vejret. Det er derfor, det er så hårdt. Ja, det er jo pisse hårdt fysisk. Jeg synes mentalt det er... Mentalt det er meget svært. Jeg var lige ved at trække mig lige før. Ja, det har været flet. Men det hjælper mig at få de her pauser, hvor jeg kan stå. Ja, præcis. Det hvis jeg ikke kan stå, så kan det jeg... bliver så klaustrofobisk, og det er sådan også bare den der tanke, at man går ind længere ind. Og der skal den samme vej ud. Præcis. Okay. Okay, no? Ja, det har de også sprunget. De har ikke engang flyttet svingen endnu. Ej, hvor sygt det der. Det er vildt at tænke på alle de her veje, vi går på. De er bare blevet sprunget og sprunget. Så ind igennem bjerget. Jeg har ikke engang sådan typisk haft den der klaustrofobi, hvor det virkelig slemt. Lige nu, Ja, same. der er det virkelig slemt. Det her det er deres symbol, det er det, der skal give dem her, bringe dem held. This is for the on them as the May June, the miners sacrifice the llamas. 8 million the people died in Potin. Yes. Some people died in the mine for the problems, the illness, the silicose, for the gas, for the carbon monoxide, carbon dioxide, outside for the use mercury. Other people died in the 6 because Potosi is bigger city. The 16th century and 18th century is bigger city in the world. 160,000 people live in Potosi. More than London, more Paris. The workers is slaves until 10th November, the 1810. Yeah, this is the system today in the mines. Today work for themselves, the miners, beginning at 2, 1 o'clock, 2, 3 o'clock in the morning, yeah, for the work, until the evening. Yeah, different hours take you because you see some is students. Today is holidays in Bolivia for the students, the university in the March ending. So, yeah, is few youngers. Yeah, and the school the same year beginning, so the same, many youngers come back to school. Og noget man måske ikke kunne høre på videoen, mens hun præsenterede, men det er, man kan høre nogle små brag en gang imellem, som jeg formoder er dynamit længere ind i minen. Jeg turde slet ikke at tænke på, hvordan det er derinde.
den værste arbejdsplads, der findes på jorden. 100%. 400%. Ja, det er hvad vi skal have fagforening igen nok. Ja, det tænker jeg måske. Ej, hvor sygt det er. Det er jo alt. Hvorfor helvede? Skal vi seriøst kravle derinde? Hvorfor er det knap det her? Nej, det er bare en vogn. Det er simpelthen for ulækkert. Hvor kæft, det lugter alkohol. But this miner, he said, use A dynamite. Yeah, prepare. It's impossible to climb here because it's ready. Yeah, hires my assistant, he said. No. ¿Tienen minerals para repair? Sí, pues Can you repeat? A ver, regalaré Excuse me, can you repeat? The miners production silver here. But he said, prepare A dynamite. The miners, when they take the pure silver with the hammer, broke the stone, take pure silver. By hand, there is some production from material, no is a lot. A ver, Uzumi sit saca el suéter. Temprano entonces has preparado. Mira. Wow. Wow. Y platita, ¿cuáles ven? This silver, guys, this color white, this yellow is fused gold. It's gold. The yellow? This, yes, this is silver. This part is silver. Oh, regalo. Aquí está, you can see this is silver, this Tenemos line. regalo para ahí. Sí, I give dynamite, yeah? Aquí está plata, you can see this. Tu regalo de vos. Ve, silver, guys. Sí. This silver. Wow. Yeah? By hand, the miners work one by one the stone. In the day, 10 kilograms, 20 production, no, it's a lot. Wow. Yeah? Han laver lige en drink der. Yeah, you give this. This is good present for the miners. When friend. I have dynamite, those is good. Yeah. You take this dynamite. Thomas, dynamite here. Amigo, un regalo. Okay, go outside. Yeah, hire the fuse guy. Calla, trago. No, man, I can't charge. Juguete vamos a dar aquí afuera. That's all next week. Van a hacerlo ahora. Now use dynamite. No. No, nosotros... No, it's far away. No problems. Pero... ¿Qué tiempo trabajando en la mina, jefe? Yo? 30 años. De skyndte sig lige. 30 years working the mine, guys. But is it safe? They say the miners all found something to do, jefe. Somos 12. 12 miners is in this team. Yeah, there you can see all these youngest. Él es el ayudante. Entonces, There is the helpers. You can say, use a special mark, the Los miners. dos son ayudantes. Assistant. Maestro. Ja, dale juguetes chicos a los jóvenes, dale. Men de kom løbende, som sagde, Ahí está, man, skynder sig, juguito. står ikke. Está no para toman los chicos, trago. pero pues, sí, pues. Og det ellers. Señorita, vos. Ay. No problem for the miners is music. More production, more money. Yeah? ¿Cómo hace? ¿Cuántos años? Hasta Cangalo se taler, ¿no ve? Det er sygt der. det er ikke sjovt. Jeg synes ikke, det er sjovt. Así la escuché de Está, sí, sí. Det er jo sindssygt der. Hvad fanden er det for noget?
faltaban. Vamos. Oh, isca hay más, ¿ves? Gracias, jefe. Sí, sí, váyanse, man, camarades. Bueno, ¿Chay de no, chay dos? No, Sí. jefe, mañana te lo voy a traer. Váyanse nomás entonces. No. gracias. Let's go. Jeg skal ud nu. Altså, det der, det er det klammeste, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Nej, vi kom derindfra. Vi kom derindfra. Det er... Jeg ved ikke, om man kan se det på videoen, men det der vogne, de falder hele tiden af skinnerne. Det gør det bare endnu hårdere, at de skal skubbe vognen tilbage på. Der var lige det, der Ja, der lå bare et hjul. Altså, de gør det direkt. 1,5 ton, og så skal man putte hjul på den vogn. Ja. Jeg har skubbet den tilbage på skinnerne, og jeg ved ikke hvad. Oh, yeah. Take the winch electric. Fine, because it's very heavy, this part. Oh. Fuck, jeg blev lige bange. Jeg troede lige, det lød som om der er noget, der kollapsede. Fuck. Jeg har aldrig skidt så meget bukser. Jeg troede lige, det hele kollapsede. Den lyd der. Jeg har ikke på noget tidspunkt. Ej, det var værd for mig lige før, der troede det hele kollapsede. Det troede jeg virkelig oprigtigt. Den lyd Da de stoppede, alle sammen stoppede, og det lød som om de sådan panikkede nærmest, eller sådan noget. De snakkede bare alle sammen. Og så lige pludselig kommer der bare sådan, boom. Drenge. Jeg kan se lyset, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal reagere. Lyset er der. Som sagt, jeg vil kysse jorden, hvis det ikke var så fucking beskidt. Kom så på. Så arbejde, drenge. Det var godt. Så arbejde. Jeg har aldrig været så fanget. Hvad? Filmer du lige nu? Ja. Shit, mand. Altså, må jeg bare lige sige en ting til jævnaldrende hjemme i Danmark. Jeg er nu glad for, at I sidder derhjemme på jeres mobil og ser den her YouTube-video, mens I venter på pandekager med sirup, og jeres mor bare lige har bestilt en rejse til Italien. Fordi det der liv, de lever derinde. 10 timer hver dag. Jeg kan ikke forestille mig noget værre. Du kan ikke, jeg vil ærligt, hvis det der det er dit liv, så vil jeg hellere dræbe mig selv. Jeg tror ikke, I forstår. Så sæt nu pris på det liv, I lever hjemme i Europa. Virkelig. Fuck, det var sygt. Hold kæft, det stank alkohol inden i ham, der manglede det der sølv. Han var jo pisse. Han er pisse stiv. Fuld. Han sad bare og grinede, da han sprang det der. Da det første psykologi sprang, han kunne tydeligt se, at vi var bange, så skulle jeg bare sådan her. Ja. Og seriøst. Så jeg lige der tænker jeg bare, så vi skal... Det kunne godt være, at man skulle tage her ind i morgen igen. Ja, jeg skal aldrig nogensinde. Lad os slutte på den. Vi tager lige en tur i hver. Skal vi gøre det? Hvad med, at vi signer os op, og så bliver det lugter af en mere.